chipper og chap. Hvad sagde I vågens chip chip chipper og chap? Og også chippen. Hvis du tror mig, det er næsten slut. Er det ikke for andre ring hver? Chip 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 chipper og chap. Vil det være slut? Chip chip chipper og chap. Putte putte. Da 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 da. Magen er ikke det værste, man har en pissehøje. Mogens glistrede mig under dørtærsklen. Jeg har en støvsuger. Da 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 da. Vaskeriet er noget besværligt, og om lidt er cappuccino tager.